Dykning er et must på Maldiverne. Nok en af de mest populære ture fra Heretea Hotel Resort. Lige nu der er båden, den er simpelthen, den ligger stort set oven på revet, så lige så snart I hopper i, så skal I altså kun lige 5 meter ud foran båden, så ligger det store rev, altså lige herude foran. Og I må både svømme til højre og til venstre, så bare ud og se, hvad der er at kigge på. Det er masser af farverige koraller og fisk i alle regnbuens farver. Det er, man kan være heldig at møde en lille haj. Man kan også være rigtig heldig at møde en stor havskildpadde eller en rokke. Der er rigtig stor tilslutning. Interessen er meget stor. Det er en af de ting, man tager til Maldiverne for. Det er for at møde verden under vandet, fordi det netop er en helt anden verden, man møder. Og jamen, der var en af mine gæster, der så flot beskrev, at verden bliver bare så meget større, når man ser, hvad verden under vandet har tilbydet en.